Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi starte en fodboldvideo over på fabrikken. ja, det er lige derovre. Ja, så det er og herovre, der er 2 store drenge derovre, så som der er bare flækket det hele bundet op. ja, og så vil vi lave en fodboldvideo, hvor Ja. vi simulerer sådan noget. Det tænker vi kunne være meget sjovt. Gå ind og tjek Benjamins kanal, den hedder Benja10. Gå ind og tjek Dennis' kanal, den hedder Dennis Silka, eller Ja, Dennis ikke kan pakke det, jeg tror. Det er en faktisk valg. den her. Og begge to, vi er blogger. Vlogger, ja. What the fuck? Prøv at se. Der er blevet brødet op. Der kom flere fingeraftryk. Hold kæft, det er nøjeren det her. Og nu står vi så et sted, hvor vi ikke har været før. Ja, sådan fint nok. Her står jeg med min bold her. Og jeg står med min bold her. Damn. Står vi her, og Dennis har fundet noget. Det er noget fra en lighter. Vis den lige. Nu skal lige fokusere. Fokusere. Ja, se. Men bolden triller bare væk, og jeg er ikke skudt til den. Så står jeg her. What the fuck, Dennis? What the... Prøv at se, hvad der er Prøv at se, hvad der er tegnet på væggen. En stor penis. Fuck. Dennis har lige plukket den ind et sted, hvor man ikke lige skal plukke den ind. What the fuck? Okay, guys. Vi har ikke været her nu. Nej. Og det der var der ikke sidste gang. Okay, vi skubber lige ned. Okay, lad os se, hvor højt der er. 1 sekund. 1 sekund. Og nu prøver vi at gå ind i fabrikken. Gør det? Ja. Du går først. Okay, what the fuck? Okay, what the fuck? Tof. Min mor er der. Eller et eller andet. Nej, det er ikke min mor. Det er Sibos mor. What the fuck? Jeg går lige over til ham, Jack. Hallo? Se der var blevet prøvet op. Og den her dør, den blev bare sådan lige så stille åbnet op. Jeg tror, vi skrider nu, fordi nu bliver det simpelthen for scary. Prøv at se, hvor scary det er. Det var så vores PewDiePie-vlog. Og der skete ikke rigtig noget lige nu i dag.
bortset fra, der var brudt op i sådan, ja, du ved. Det var røvirriterende. Og ja. Nu, det var vores fodboldskills for i dag. Guys, det er ved at blive... der er fucking solskinner i mine øjne, for helvede. Nå, men nu vil vi, mig og Dennis, vise et andet ulækkert sted her på skolen. Ja. Jamen Dennis, vi skal også vise det andet ulækkert sted her på skolen. Det er den der sump der, som vi så et skelet i en gang. Nå ja, det er rigtigt. Det gør vi lige bagefter. Dennis. Halløj, blokken. Og jeg tror, at vi lige siger... Vi klipper bare det her. Hvad? Vi klipper bare det her. Jeg skal nok vise dig, hvordan man gør. Okay, nu går vi derned igen. Og Dennis, så du ikke også, at der var en dør, der bare, som der gjorde sådan her? Jo. Ja. Den klæder lyd, som den solen er der. Nej, vi kan godt overleve det. Jeg siger hej til dem. Hej! Må du først? Lige nu så på nummer. Jeg har 10. Nej, jeg har 9. Vi siger 10, så special. Det er dig, der har 10 subs. Se, det er sådan her, fabrikken ser inde ud. Er der nogen derinde? Nej, det er det der skæve, hvor den... Fuck, kan den der dør så gøre sådan her? Hallo? Er der nogen? Lige nu sidder Dennis her. Skal vi gå derind? Nej, det er Skal jeg gøre det? Det er ulovligt. Pas på mine ting. Det er ulovligt. Fuck det. Cheese og special. Prøv at se her. Her, nu står Dennis inde på brækken. Og what the fuck. Prøv at se, hvor ødelagt der lige er. What the fuck? Dennis, der var et eller andet, der prikkede til mig. Wow! Hvad var det, der sagde sådan? Dennis, kom ud. Jeg hørte lige noget i den der dør der. Så jeg mener, der var nogen derinde for den anden dør. Fuck. Den anden dør var der nogen. Oh, shit. Okay. Beklager, blokken. Men vi lukker ned nu. Ses. Nej, vi lukker ikke ned nu. Jeg har gjort det. Nej, okay. Det var 8 minutter før. Så i dag så har vi så bevist, at der er noget derinde. What the fuck is that, man? Og nu skal Dennis og mig, vi laver en ny video, hvor vi går hen til sådan en ulækker sump. Hej hej. En fodboldvideo over på fabrikken. Vi ses.